Jeg skal i serien her om sukker fortælle lidt om, hvordan insulinet kom til Danmark, og hvilken rolle August og Marie Krogh spillede i den sammenhæng. Vi har dem siddende her i måske nok lidt opstillet billede, som ser viser ægteparrene siddende og studerer et eller andet. De har selvfølgelig måtte sidde stille, det tog noget tid at tage billedet med den lukketid, der har været på. Men der er altså ikke nogen, der dominerer der, og hun sidder og skriver, og han peger og bestemmer eller sådan noget. Der er meget god balance, synes jeg, imellem dem. Det jeg prøver at fortælle lidt om det her forskerpar, om en rejse, de gjorde til Amerika i 1922, der førte til insulinets komst til Danmark. Et drømmeteam, som blev nedsat til at udføre opgaven. En iscenesættelse, som især Krogh foretog omkring insulinet. Og endelig den fortsættelse, at insulinet kom til, at det insulin kom til at betyde i Danmark. Jeg starter her med parret. August Krogh var født i Grenaa, som I ser i 1874, og han var meget biologisk interesseret. Han var lidt i tvivl om, han skulle være læge eller zoolog, eller hvad han valgte så at blive zoolog. Og det han interesserede sig især for, det var det, der hedder fysiologi. Og fysiologi beskæftiger sig altså med, hvordan kroppen fungerer. Og det kan være, hvordan nervesystemet, fordøjelsen og sanserne fungerer. Og for Krogs vedkommende var det i høj grad, hvordan blodomløbet og musklerne fungerer. Nu har man så lidt over, at det var for ham var ligegyldigt, om han blev læge eller zoolog. Men i fysiologien betød det i hvert fald på det tidspunkt ikke noget. Hovedparten af den forskning, der blev lavet til gavn for mennesker, blev lavet på dyr, altså på forsøgsdyr. August Krogh blev ansat, mens han endnu var student i 97 hos en bor. Det var det, hos den professor Bohr i fysiologi, blev han tog han sin magisterkonferens i 99. Han skrev disputans 4 år efter, og han blev så, for at føre historien videre op, professor i 1916 i et nyt speciale, han fik indført, et nyt professorat, han fik oprettet på Københavns Universitet, der hed dyrefysiologi, fordi professoratet i fysiologi var optaget til anden side. Marie, som vi sidder her, var gårdmandsdatter fra Fyn, og I vil bemærke for det første, at hun blev student i 1901, det vil sige, hun var 26 år, da hun blev student. Og det hænger sammen med, at hendes familie havde ikke noget imod, at hun blev student. De havde heller ikke noget problem med at betale det. Men hun er i sin sammenhæng så uheldig, at hendes far dør på det tidspunkt, hvor hun skal til at begynde at tage til København for at tage en studentereksamen. Og så lover hun at blive hjemme på gården og hjælpe sin mor sammen med nogle andre søskende i et par år. Så derfor bliver hun forsinket, inden hun kommer på Sales skole og får studentereksamen, og bliver derefter læge i 1907. Hun blev forsker allerede i sin studietid. Og hun skriver disputats i 1914 som den fjerde kvinde, der skriver en lægedisputats i Danmark. Hun havde forskellige job, men det, der så måske satte brød på bordet, det var, at hun havde en praksis, hvor hun praktiserede læge i København, og tog så hovedsageligt af stofskiftesygdomme, men lavede jo også mange andre ting. Jeg nævnte før, at August Krogh var hos en bor. Det var Christian Bohr, som I ser årstallene på deroppe. Han var læge, mediciner, forsker og professor i fysiologi, og han boede faktisk her i huset. Og han er far til, hvis nogen skulle spørge, Harald og Niels Bohr. Så de har som unge mennesker færdedes i dette hus her. August Krogh har, det var ikke her laboratoriet var, det var ikke her, han havde sin arbejdsplads. Så, men August Krogh har været her, fordi han har været inviteret til middag hos Christian Bohr. De havde et ordentligt godt samarbejde i starten. Krogh kunne det, som kom til at hjælpe ham hele livet, at han kunne lave nye instrumenter til at lave fysiologiske undersøgelser. Og han forbedrede de instrumenter, Christian Bohr havde, og det var basis for, at Christian Bohr kunne sige noget om det, der var det store forskningsfelt herinde i øjeblikket, på det tidspunkt, nemlig hvordan ilt og koldioxid kom rundt i kroppen. Altså vi ånder noget luft ind, hvor ilten på mirakuløs vis i lungerne går over i blodet, bliver transporteret ud i vævet, og så forlader den sørme blodet og ud i muskler osv. på mirakuløs vis.
Og der, når der er blevet, ligesom blevet plads til, at kulsvilt eller CO2, som det hedder nu om dagen, kommer tilbage, og når det kommer hen i lungerne, så går det på mirakuløs vis ud igen. Det mente man dengang, at det kunne kun ske ved en meget kompliceret proces, hvor det var enzymer og så videre, der tog sig af det. Det kaldte man en aktiv proces. Og det arbejdede Bohr meget med Krogs instrumenter, og der blev lavet noget, der er noget i den verden inden for fysiologien, der hedder Bohr-effekten efter ham. Og Krog gik også i gang med at arbejde med det. Det han imidlertid fandt ud af efterhånden, som han arbejdede med det, det var, at meget tydeligt på, at det ikke var, som hans professor sagde, en aktiv proces, men en passiv proces. Og han offentliggør, at han lavet flere og flere undersøgelser, og bliver flere og mere klar over, at han har ret, og resten af verden stort set har uret. Og det fører til, at han skal til at skrive nogle artikler nu, og offentliggøre, som jo trækker tæppet væk under hans chef. Det er jo så ikke særlig klogt, og heller ikke særlig behageligt. Men han beslutter sig for, sammen med sin kone, som de laver en del af forskningen sammen, at lave syv små artikler. Det er jo det, de indbyrdes kaldte, de syv små djævle. Det kan man så godt forstå, men det var lige på trang den virkning, det havde. Og da han har sendt de to første til tidsskriftet, det har vi her, så skriver redaktøren tilbage til ham, om hans chef måtte have læst hans arbejder inden. Og der måtte han jo så skrive tilbage, at det havde han, men han vidste ikke, hvad han havde sagt til dem. Bohr reagerede faktisk ikke på det. Han fik offentliggjort sine syv artikler, og en stor del af fysiologiverdenen tilsluttede sig hans undersøgelser. Andre mente, det var forkert, og der gik faktisk set mange år før Krogs opdagelse af den passive behandling af iltokondioxid i blodet blev anerkendt. Derfor var det heller ikke det, Krog fik Nobelprisen for i 1920. Der var endnu berømte mennesker rundt omkring i verden, som mente, at Krog ikke havde ret. Og så skulle det svenskerne havde ikke nogen interesse i at give ham for noget så kontroversielt. Man havde for sikkert skyld fundet på noget andet, som de kunne give ham Nobelprisen, i det han havde forklaret, hvordan vi kan få blodet til at cirkulere rundt i vores krop og for forsyningerne derhen, hvor vi har brug for det. Når vi pludselig foretager os et eller andet med vores muskler, så er der brug for meget blod i det område. Hvorfor kollaberer vi ikke, fordi systemet det går ned? Altså, det ikke kan klare det. Det beskrev han, hvordan det fungerer, og det er det, man kalder den kapillære motoriske reguleringsmekanisme. Kapillærerne er de små blodkar, der findes ude i vævet, og motorisk betyder den måde, at de trækker sig sammen på og udvider sig. Og det viste han, og ganske kort tid efter fik han Nobelprisen. Her har vi sådan et af de billeder, der bliver taget af i anledning af prisen, der han poserer jo helt klart, som man skal, og I bemærker det klunkeagtige, der over møblerne, lamperne bagved. Jeg kan se på alle de billeder, vi har på deres lejligheder, der er lamper med sådan noget sifon henover, og I skal også forestille jer, at fotografen har stået der med noget sort henover, så en stor kasse og tre ben og taget billeder af ham. Når man havde været på sådan, når man havde fået Nobelprisen, så var det jo almindeligt, og det er det stadigvæk, at man blev inviteret på en foredragsrejse. Og det var så til USA, det var der, det talte, og det blev Krog også. I midlertid kommer han først afsted 2 år efter. Og det hænger sammen med, at Marie er blevet syg. Og Marie har faktisk fået sukkersyg. Hun får en sukkersyge, som udvikler sig omkring 1920, og som ikke, som I sikkert alle sammen tænker på, om det kan ikke være noget særligt, hun var en dame op i årene, eller i en alder, hvor det var nok gammelmands sukkersyge, hvis man kan sige det om damer, MK. Og så, men det var faktisk en type 1 diabetes af en type, som krævede insulin, men som kom sat relativt sent ind og udviklede sig noget langsommere. Der var jo noget insulin på det tidspunkt, så ved hjælp af diæt og så videre, så kommer hun så meget på fode ved hjælp af den diabeteslæge, hun søgte selv, hun var læge, så var hun klog nok at finde en anden læge til at hjælpe sig med det, andet H.C. Hagedorn. Men det var en hemmelighed, at hun havde. Hun ville ikke have nogen skulle vide det, og der var ikke nogen ud over hendes læge og
de få andre, der behandlede hende, og hendes mand, der vidste. Hendes børn vidste intet. Det var først efter hun døde, at de fandt hendes sprøjter og ampuller og så videre. De rejser afsted den 12. den 11. september 1922 på denne her foredragsrejse, og der er foredrag og middagsinvitationer i stor stil i de næste måneder. Og undervejs er de i Boston og bliver inviteret til den da værende en meget berømt diabeteslærer i USA, der hed Jocelyn, til middag hos ham, og Marie har verden til bords eller omvendt. Og han fortæller om, at i Toronto i Canada har man fundet noget, man kan behandle diabetes med. Man kan trække noget ud af den kirtel i kroppen, der hedder bugspytkirtlen, og derved kan man behandle sukkersyge. På det tidspunkt havde man fundet navnet insulin til det. I starten vidste man ikke, at det var insulin, man havde fundet. Marie skriver ja til sin læge, som I kan se den 22. oktober, kære Dr. Hagedorn. Og i det brev skriver hun så, at jeg har fået min mand til at skrive til Dr. McLeod i Toronto. Og det var ikke noget, man kan roligt sige, at Krog var ikke interesseret i diabetes eller organer på den måde der. Altså det var slet ikke hans del af fysiologien. Han havde heller ikke forestillet sig, at han skulle rejse nogen andre steder hen og holde de her foredrag, men hun får overtalt ham til at skrive til McLeod, og som kendte Krog udmærket, kendte udmærket hinanden. Han var skotte, men var blevet professor i Toronto, og alle fysiologer kendte Krog, og Krog kendte også de fleste fysiologer. Han var den fremmeste inden for faget på det tidspunkt. Så August bliver inviteret op og på besøg i et par dage hos ham oppe i Toronto. De sidder der foran den kulilden der, ikke? Og der er fugtigt og sådan, som der nu er i sådan nogle hjem dengang, med kartonmøbler og så videre. Og så siger han, han vil gerne sådan høre lidt om, hvordan de har lavet den her insulin, og det har McLeod ikke noget imod at fortælle det, og han hilser på de forskellige, som har lavet blandt andet Banting, som har været med til at lave insulinen. Her har vi aftalen, der går ud af døren, så får han en aftale om at lave insulin. Og den ser sådan ud. Det er jo sådan set mærkeligt, fordi det er jo en meget vigtig stykke papir for Danmark. Der var ikke andet sådan et håndtryk. Og da det Krog har fået lov til, det er at fremstille og forsyne Skandinavien med insulin af høj kvalitet. Altså, og nu skal I ikke lige tro, at den insulin, de lavede over i USA på det tidspunkt, var god og sikker. Eller i Canada. Den virkede nogle dage, og andre dage virkede den ikke. Det var meget lunefuldt at få insulin ind. Men han skal tage hjem til hjem. Han får lov at lave i Skandinavien, og det skal han lave til billig smule pris. Og skulle der være et eventuelt overskud, så skal det gå til støtte til forskning. Så har vi billedet her, da han kommer hjem den 12. december. Der står han sammen med fruen. Nu skal der laves insulin. Så der bliver nedsat et drømmeteam, og det drømmeteam består af den geniale forsker, den unge diabeteslæge og den erfarne forretningsmand. Den geniale forsker, det var selvfølgelig Krog selv. Krog var en verdensberømt forsker, men jo altså også havde en enorm prestige i Danmark, noget der kunne sammenlignes lidt det, vi havde med Bohr senere fik. Så den har udtalt sig om alt muligt mellem himmel og jord, og det synes man egentlig var rigtig spændende. Han var meget ansvarsbevidst, enormt ansvarsbevidst, og følte, det var meget tyngende og vigtigt, det han havde med at gøre. Og så kunne han jo løse, selvfølgelig som forsker, alle mulige biologiske problemer. Hagedorn havde været praktiserende læge i Brande og havde også passet sygehuset. Han var så kommet tilbage som reservelæge på Kommunehospitalet. Han var forsker og havde skrevet disputat om blodsukkerregulering, og han var Maries læge. Den tredje i teamet var apoteker Kongsted. Han var apoteker på Løveapoteket i København, men havde samtidig så mange jern i ilden, så han havde måttet lave en lille fabrik, der hed Løvens Kemiske Fabrik, som senere blev til Leo Pharma. Han var en meget dygtig erhvervsmand. Han vidste, hvordan man skulle lave medicin og sælge det. Og så havde han faktisk udsyn og format. Og nu gik man så i gang med noget insulin. Man gjorde det sådan, at når de hentede buspelkirtler på slagteriet og cyklede hjem til Hagedorns villa med det,
Og så i kælderen, der blev det så udtrukket med eddikesyre, der har lukket ganske forfærdeligt. Der har været som 100 kaffemaskiner, der blev afkaldt det hele tiden. Og så blev det kørt ind på Krogs Laboratorium, så standardiseret og lavet de apparater, der skulle bruges. Jeg kan ikke faktisk ikke huske. Det var grise. Det var grise. Ja. Men det kunne også have været kørt. Det har der også været grise på. Okay, eller. Her er villaen, hvor de arbejdede i. Den ligger ude på Åndsgårdsvej endnu. Det var Heldovs villa. Og der er nogle ejere nu, der passer meget på den og har restaureret den osv. Det første insulin, det kom den 13. marts 1923 og blev givet til en patient på kommunehospitalet, hvor Heldov jo var ansat. Og det virkede, og patienten døde. Og det virkede på den måde, at det var en dybt dårlig patient i koma, som havde haft insulin længe, og som havde dårlig hjerte og vand i lungerne. Og det virkede på, det var, at man så, at blodsukkeret faldt, men man kunne ikke redde patientens liv. Men i løbet af den næste måned behandlede man syv til, og de kom så, og de levede i mange år efter, og havde Heldov som læge. Det gav jo efterspørgsel og produktionsproblemer, fordi nu ville alle jo selvfølgelig have insulin, det er jo klart, når børn og unge mennesker, som var ved at dø, hvad gjorde man ikke for at skaffe dem insulinet? Her ser vi det insulin, som blev fremstillet, som kom til at insulin leve, fordi det var løven, der havde pengene i det. Og mange af dem, man skulle have til at være med, det var, altså man prøvede at tage familiemedlemmer alt muligt ind, der manglede arbejdskraft. Og ude på, Augustborg havde en maskinmester, som var med til at lave hans instrumenter, og han blev sat til at være med til at lave insulin. Og han siger, hvorfor ikke jeg kan få min bror med, her Torvald, og han er farmaceut, så han må da være bedre til det. Så han kommer med ind og bliver bestyrer for Hadorns produktion i et halvt år. Så fylder Hadorn ham, fordi Hadorn kan ikke med ham. Og derved står Torvald uden arbejde, og Harald siger så til Krog, jeg må også holde op med at arbejde hos jer, og jeg følger min bror, som jeg synes er blevet uretfærdigt behandlet. Krog siger til ham, hvad vil I lave? Vi vil lave insulin. Krog siger sådan set rimelig nok, det kan I ikke. Og det blev ligesom dosetesten til, at det mente de nok, de kunne. Så de startede ude i Haralds villa i kælderen der med at lave insulin. Det lykkedes dem i løbet af et lille års tid, eller halvt år, at lave insulin, og de tilbød det så til et samarbejde med Krog, hvad han ikke ønskede. Så lavede de deres egen fabrik, Novus Terapeutisk Laboratorium, og så havde vi lige pludselig to insulinproducerende fabrikker i Danmark. Hvis vi lige ser på den iscenesættelse, Krog lavede omkring dette her, så skal vi lige se på, at Krog var fuldstændig fra starten klar over, at dette her, det var noget værdigt noget, han var med i. Altså, det var virkelig noget, der var spændende. Og han var fuldstændig klar over, at han havde en stor betydning i den her sag. Han sørgede for også selv at skrive historier. Og han har bestemt ikke lagt fingrene imellem med sin betydning, men han havde også meget stor betydning. Han kommer til Danmark tilbage, de kommer tilbage den 12. december. Den 2. januar, eller det er sapsusen hurtigt, der holder han foredrag og fortæller den undrende lægeverden, at nu bliver der lavet insulin. De har ikke givet noget til nogen patienter endnu. Det gør de første gang i marts. Den 11. januar kommer de i ugeskriftet, og derefter er der en voldsom omtale i pressen i resten af året, også af de resultater, der var. Der er også debat om, hvad priser der skal være på det osv. Men det afgørende er, at i 1924 sætter Krog sig til universitets overskrift og skriver minutiøst hele historien ned, sådan som han ser på det. Der har vi en af artiklerne fra Berlingske Tidende i januar 23. Og så er vi så, hvor var Marie henne i det her? Ja, Marie var hun var skrevet ud af historien. Krog nævner ikke Marie. August nævner ikke Marie med et eneste ord. Og det er der vel en god grund til måske. Hun havde sukkersyge, og man kunne sige til ham, at han har kun trukket, man kunne beskylde ham for, at han skaffede insulin frem for at hjælpe sin kone ud. Men hun kommer ikke med i insulinhistorien, ikke før inden for de sidste 10-15 år. Og der er ingen tvivl om, at det er hende, der sørger for, at August kommer til Toronto, og det er hende, der sætter det drømmeteam sammen af de her tre
mennesker, som får lavet det. Fortsættelsen blev, at Hadorn og Krog fik deres selskab og fond, Nordisk Insulinfond, og som blev til et aktieselskab på Nordisk Gentofte. Novo blev også en selvstændig fabrik af en fond. Vi springer lige de her år og når frem til, at de tre fonde, som alle sammen lige udspringer af Krogs arbejde, slår sig sammen i 1989 og blev til Novo Nordisk Fond, og derved ejes fabrikkerne jo af den samme fond, og så var det sådan set nemt nok at slå det hele sammen. Så det var lige den hurtige historie om Maria August. Tak.